Vil du høre mere til læggesang? Ja. Kan du godt lide den? Danser du? Sidder du der? Jeg hopper. Se det eneste her. Mums, mums, mums. Så er der simpelthen te og kaffe og lækker morgenmad og frugt her. Jeg er kommet i dagens outfit, og Alma har simpelthen et matchende outfit på. Jeg synes, det er så cute. Jeg har købt os begge to sådan en stribet cardigan her i H&M, og så et par sorte leggings og en hvid undertrøje til. Nu skal de få lov til at se Almas lille outfit. Må jeg se dig? Hvad har du på? Har du fået regnjakken på, skat? Prøv at se, du matcher med mor i dag, ikke? Skal jeg hjælpe dig med at lukke den? Så hjælper jeg dig. Hej. Skal du også se huen på? Sådan. Du ser så sød. Må se, vil du have din gummistøvler på, skat? Så kan du komme ud og hoppe i vandpitterne. Far. Hvad laver han? Gedøjk. Hvad har far taget på? Bare kaninen på. Du bare på kys. Far tager kaninen på. Hov. Jeg kan ikke. Det var en tur, så om vi kan finde nogen. Skal vi finde vandpitter? De er vist tørret ud alle sammen. Men kan du mærke, at solen skinner? Det er dejligt. Kan du holde mor i hånden? Ja. Vandpytter, hvor er de henne? Tror ikke, der er flere? Så må vi vente på, at det regner igen, så de kommer den anden dag. Hvad har du fundet? Der var en lille vandpytte. Ja. Kan du hoppe i den? En lille mudderpøl. Mudderhoppe. Mudderhoppe. Så kan du komme derop. Se, hun fandt der noget. Mm. En muddy puddle. Og så kan du vippe. Wow. Det går for sig, skat, når du vipper. Er det sjovt? Ja. Det går stærkt. Hvor er vi på vej hen nu? Hoppelin. Og til hoppelinerne. Ja. Alma, hun kalder en trampolin for en hoppelin, ikke? Ja. Hov, hvad kan du høre? Skal vi tage hætten af, så du bedre kan høre det? Hå? Prøv. Kirkeklokke. Ja, det er kirkeklokken. Nøj. Hvordan er det, kirkeklokkerne siger? Ding dong. Ja, ding dong. Så kan vi bare høre det mere og mere, jo tættere på trampolinerne vi kommer. Ja. Hvad laver du, Alma? Du går baglæns. Hvordan kan hun synes, vi kom i tanke om sådan noget? Du er så sød, skat. Hvad kan du høre, skat? Kirkeklokke. Ja. Ej, hvad har du for øje på, skat? Ej, prøv lige at se, hvor mange mariehønder der er. Wow. Og derinde. Ja, der er nogen, der er. Hvad fandt du lige der? En vandpyt. Er du færdig med at hoppe i vandpyt nu? Der er trampoliner. Så er du kommet op på scooteren, hva' skat? Nu går vi hjem, ikke? Så har vi simpelthen været ude på en god lang tur her. Nu tænker jeg egentlig, at jeg vil lave nogle pandekager, når vi kommer hjem. Det har jeg sådan haft lyst til at bage i faktisk ret lang tid. Og i dag, der føler jeg simpelthen, at det skal være. Så nu står den på pandekagebaning, og så ved jeg ikke, om Alma og Simon skal ud i haven og spille fodbold. Om Alma, hun gider det. Jeg kan i hvert fald lige putte klapvognen i bilen. Det var en god idé. Skal du spille fodbold? Ja. Ja, du fik en fodbold i fødselsdagsgave. Jeg købte sådan en lille rød bold til hende over for Rema til 15 kroner. Og nu blæser det. Så I kan spille fodbold, ikke også? Ja. Ja, fodbold i haven. Med haven. Med haven. Vil du i kolonihaven? Nej. Ude i farfars kolonihave? Ja. Jamen, der er også hyggeligt derude, skat. Hvor er det sødt. Så fejrer I begge to. Skal I have den her? Planen det er simpelthen nu, at jeg vil bage nogle pandekager. Bare sådan nogle helt gode, klassiske. Og jeg har altså en opskrift, som vi har brugt i så mange år efterhånden. Det er fra sådan en kogebog, min mor har derhjemme. Men jeg kan lige prøve at skrive opskriften ned i beskrivelsesboksen, hvis nu I også vil lave dem her. Fordi det er en sikker vinder hver gang, og der skal ikke sådan super mange forskellige ting i. Nu skal jeg lige se en gang. Er der seriøst noget værre end dem her? Det her, det kan jeg bare ikke åbne. Sådan der. Og jeg laver altså bare lige halv portion af det her, fordi ellers så bliver det en kæmpe opskrift. Undskyld mig. Har jeg lige fået ned på mausen? Den er seriøst også bare overalt. Det her, det bliver altså i forvejen en ret stor portion. Så røg vi simpelthen lige det her sammen. Hvad siger du? Fimfum. Hvad siger du, skat? Fimfum. Fimfum? Hvad er det? Den der. Rørmaskinen. Ja. Ja, kan du se, det er dig? Til pandekager. Pandekager. Mums. Lækre pandekager. Var det sjovt at være udenfor? Mm. Spillede I fodbold?
Hov, ej, du er da helt beskidt. Else, hvor kan du godt se det? Det er fordi, du hoppede så vildt i vandet videre. Vi lige tør benet af. Det kan jeg med sit tøj. Hopsi. Står du deroppe? Det er rosiner. Er det rosiner? Hvad har du fundet? Rosiner. Rosiner. Smager det lækkert? Og hele. Og hele. Og hele. Og hele. Kan du trille med den? Nej. Nej. Prøv lige at se en gang her. Nu er der simpelthen gang i pandekagebagningen herover. Og vi har fået den første pandekage her. Kunne du tænke dig den? Den er lidt lun, skat. Den skal lige køle lidt af, ikke? Kunne du mærke det? Vil du have den over på Paw Patrol-tallerkenen? Pandekager. Åh, kan du se dig selv over i ovnen? Hov, skatte. Det røg lige på gulvet. Ups. Jeg tror, der ryger meget mælk ud, når vi løfter den. Skal jeg prøve lige at komme og se? Den landede helt perfekt. Og jeg tror, der ligger mælk indeni. Se. Ups. Så skal vi lige have tørret op. Kommer du lige ned og tørre? Det var godt, skat. Så bliver der tørret mælk op på gulvet, ikke? Jeg skylder bare lige kloden. Se lige, hvor lækkert det her det ser ud. Mums, jeg føler, de bliver gode, de her pandekager. Hjerte. Nå, er det et hjerte? Yeah. Ja, hvor fint. Du tænkte lidt appelsin, skat. Du har proppet munden. Får du lige hældt lidt frugt op? Så er der simpelthen en ordentlig stak pandekager her. Så skal vi bare lige have skåret noget banan, fordi det smager seriøst godt med Nutella og banan i. Og så har vi selvfølgelig også lige noget syltetøj her. Sikke da en frokost, vi får os i dag. Det er simpelthen pandekager med alt muligt lækkert. Så sidder vi her. Sådan. Så kan du spise dem. Skal du bede om en gaffel? Ikke. Nej, ikke gaffel. Du bruger bare fingrene. Mums. Var det lige det, du havde lyst til? Lidt banan. Klokken den er blevet 14, og Alma hun ligger altså og sover lur ude i barnevognen. Jeg har lige ligget lidt i sofaen og bare slappet af, og Simon han er simpelthen kørt afsted til en fodboldkamp. Det var jo egentlig meningen, at den skulle spilles her på hjemmebane, og vi skulle være op og se den, men sådan blev det ikke. Noget med, at banen er for våd til at kunne spilles på, så de har altså rykket kampen et andet sted hen. Men i stedet så tænker jeg simpelthen, at Alma og jeg vi vil tage en tur i Zoologisk Have, når hun vågner fra sin lur. Jeg ved ikke, om hun sover en time mere, eller hvad hun lige har tænkt sig, men vi venter bare. Og så har jeg simpelthen skrevet til min veninde Claudia, om hende og hendes kæreste ville komme spontant forbi til noget aftensmad i dag. Vi har nemlig ikke rigtig nogen planer her i aften, så jeg tænkte, at det kunne være lidt hyggeligt, og det ville de altså gerne. Så nu prøver jeg lige at lave en lille indkøbsliste over, hvad vi skal have at spise. Jeg skal lige regne ud sådan helt præcist, hvad vi vil servere for dem. Men de er sådan set ved at renovere hus og flytte og sådan noget, så jeg tænkte, at det var meget hyggeligt lige med en lørdag aften sammen med dem, hvor de heller ikke lige behøvede at tænke på noget aftensmad. Så det kommer de simpelthen forbi hos os der spiser, og så bare ellers stille og roligt hygge og sådan noget. Jeg tænker, Alma og jeg, vi skal have handlet ind her en gang, når vi er færdige med at være i Zoologisk Have. Men vi kommer nok lidt sent afsted, hvis klokken allerede nu er 14. Vi fik fornyet vores årskort derud til her på Almas fødselsdag i sidste weekend, så vi har faktisk sådan lige været der. Men nu hvor vi ligesom har årskort, så kan vi bare sådan være der i kortere tid ad gangen, hvis det er det. Jeg tænker i hvert fald en god times tid, måske halvanden kan vi nå. Men det ser vi bare på. Vi kan i hvert fald altid komme tilbage igen en anden dag. Så lyder det vist til, at der er en hoved, der vågner. Klokken den er blevet 14.43. Det passer altså ret perfekt. Jeg kan se sådan en lille hånd, der stikker op. Hej. Hej, skat. Nej. Hej. Var du slet ikke færdig med at sove? Hvad, Tulle? Nej, far, hvem? Far, han er ikke hjemme, far. Han spiller fodbold. Skal vi to køre i Zoologisk Have? Vil du gerne med ud og se på dyr? Skal de? Ja, de kan ikke komme med i dag. Men det var hyggeligt sidste gang, de var, ikke? Mm, men vi to kan køre derud sammen. Så lukker jeg dig lige ud her. Ja, vi skal have jakke med. Er du klar? Så får du lige armen ud. Armen ud og den anden arm ud. Sådan. Øj, var det en dejlig lur? Ja. Dejligt skidt. Vi må nok heller lige få lidt snacks med, så vi ikke bliver for sultne derude. Så kan vi lige pakke en lille pandekage her fra tidligere. En banan tager vi også lige med. Og en lille finstang. Kan du holde den? Så, holder du snacksene? Dem skal vi have med i Zoologisk Have. Så lad os gå ud til bilen. Skal også lige have en lille drikkedunk med. Yeah. Så sidder vi simpelthen her i bilen, Alma og jeg. Jeg har fået lavet mig en kop iskaffe af det her faktisk til at tage med.
Det føler jeg lige var lidt lækkert at have med os. Gud, vi glemte din vanddunk, skatte. Det var da det, vi glemte. Du må lige rende ind efter den. Jeg går lige ind efter din dunk. Skal jeg sætte musik på til dig? Hvad skal du høre? Hvad vil du høre? Papsi og Kralle? Okay, det sætter jeg lige på til dig. Mor, går lige ind efter din vanddunk. Hej, var det en god sang? Så er vi drikkedunk. Vil du holde den? Værsgo, skat. Så er vi klar til at køre. Du. Hvad laver du? Sidder du godt her? Så er du i hvert fald blevet placeret, hva' skat? Så er vi klar til at køre. Nu skal vi bare lige over og finde indgangen til Zoologisk Have, og så skal vi ind og finde en masse dyr. Så er vi kommet over, skat. Se lige, hvem vi har mødt. Total random. Så kom Isabella og Viola altså bare lige kørende der. Vi var der synes bare på præcis samme tid. Så kan vi også komme ind. Så. Se lige en gang, den kommer over til os. Hvad svarer mig? Ja. Kan se, hvad der kommer der, Viola. Wow. Se lige en gang. Så fik vi da set tigeren, hva'? Ja. Øj, det er en stor tiger. Så er der simpelthen bare sat op her på rad og række. Tilskuerne her. Er du sød, siger du? Så skal vi ind og se pingvinerne. Wow. Så er vi simpelthen nået ind i regnskoven, må det være. Der er varmt herinde. Hold da nu op. Altså, jeg har simpelthen smidt jakken, fordi der er så varmt udenfor. Jeg har taget en helt forkert jakke på. Hvad siger du dernede, skat? Der ligger en slange. Der ligger altså en kæmpe slange derovre. Så går vi til pingvinerne. Ja. Der er pingviner. Nu er vi lige kommet forbi flamingoerne herovre. Nu begynder de at snakke. Og vi er stadigvæk Isabella og Viola med herovre. Det er bare så hyggeligt. Hvad er det dog, de siger derude? Det siger du. Hej, hej, flamingo. Vinker du lige farvel til dem? Hej, hej. Hvad er det, der kommer svømmende? En pelikan. Hej, far. Elsker dig. Elsker dig. Hej, far. Hej, far. Det var lige far, der ringede. Han er på vej hjem fra fodboldkampen. Alma og jeg, vi holder simpelthen lige herude foran supermarkedet. Vi skal ind og have handlet ind til aftensmaden. Nu skal jeg lige se en gang her. Jeg har skrevet nogle forskellige lækre ting ned, som jeg har tænkt mig, vi skal have. Så det mangler vi altså alt muligt forskelligt til. Men jeg tænker bare, at vi hopper ind og handler, og så laver jeg et indkøbshaul, når vi kommer hjem igen. Ikke også, skat? Så skal vi nok lige vise, hvad vi har købt. Skal du ind og gå selv? Du vil ikke sidde i vognen eller klapvognen. Så går vi ind og finder en kurv, vi kan køre rundt, ikke? Så kører du den. Vi skal have nogle brombær. Hvis der er brombær, der er der måske ikke. Tager vi nogle blåbær. Oj, sådan der. Det var godt. Og så måske lige en pose mere. Sådan der. Det var godt, skat. Så kan vi køre videre. Kan du lægge den her ned i? Dem kan du lægge i. Det var godt, skat. Så kører vi videre. Kører nemlig videre, ja. Så landede vi altså herhjemme igen, og jeg tænkte lige at lave et lynhurtigt haul. Simon han er også kommet. Han kom hen, da vi var inde at handle og mødte os der. Og så kørte han altså hjem med Alma, fordi jeg skulle en hurtig tur i Rema også, fordi der var nemlig noget, de ikke havde. Så nu har jeg både handlet i Rema og i 365 Discount. Vi kan lige starte med vores Rema-indkøb her. Det jeg kørte derned for, det var for de her råbrødschips, fordi jeg har sådan en lille snack i hovedet, som jeg godt kunne tænke mig at lave. Så der skulle man altså bruge dem her, og det havde de åbenbart ikke det andet sted. Så har jeg købt nogle fiskefrikadeller, fordi det er hurtigt og nemt, og det er så til Alma her til aftensmad, tænkte jeg. Jeg tror nemlig ikke, at aftensmaden her når sådan at blive klar til hende til, inden hun skal sove. Og hun elsker altså fiskefrikadeller, så det får hun. Så har jeg også lige købt nogle pomfritter. Det er også bare altid godt at have i fryseren. Og totalt random her. Så har jeg købt en alkoholfri blank. Jeg har nemlig også købt nogle almindelige, men jeg skal selvfølgelig drikke en alkoholfri. Så det har jeg også lige købt en enkelt af, så jeg også lige kan få lidt. Og så til 3,65 discount. Der har jeg først og fremmest købt noget purløg. Det skal jeg nemlig også bruge her i aften. Så har jeg købt noget melon, som jeg også skal bruge. Vi har købt en mælk, fordi det mangler vi. Så var der tilbud på sådan en pakke lasagnette. De er synes bare super nemme og hurtige at lave, og så smager de også ret godt. Så sådan en pakke købte vi. Så er der til aftensmad her til en af dagene i løbet af ugen. Vi har også købt nogle blåbær, nogle tomater, noget serrano-skinke. Så har vi købt nogle frosne hinder, noget smørost. Vi har også købt kartofler. Og så har jeg simpelthen købt tre slags ost hernede. Først den her feta pukost. Det er synes den bedste, den smager så godt. Så har jeg købt en creamy gouda og en cheddarost. Den her fra Castello. Okay, vi skal lige vise osten her. Der står, at den her ost, den er sådan med crunchy krystaller, så jeg håber lidt, det er det, jeg har i hovedet. Sådan lidt gammel knas-agtig, men det er ikke sådan helt det, jeg så kunne finde. Det er ost. Og du skal da også lige have taget munden. Og den der. Kunne du tænke dig sådan en her? En fiskefrikadelle. Så er der simpelthen små snacks her. Skal jeg lige lave nogle flere af dem der måske? Og en lille beer.
Se om de er gode. Super ærgerligt at blive filmet. Men der er ikke så meget salt på dem der. Eller de er slet ikke saltet, som jeg følte de skulle være. Nå, okay. Det var godt sammen. Nå, det var godt. Dejligt. Mums. Nå, jeg skal også smage det. Så er der dinner. Det har også været længe undervejs, men nu er der simpelthen serveret herovre. Dinner, og der er ikke et øje tørt her. Nej, det må man da sige, der ikke er. Vi er simpelthen nået til næste etape af den her aften. Der er kommet snacks, og nu skal vi spille partners. Og vi skal vinde. Ja, det skal vi. Det skal vi. Klokken den er 22:30. Der står 1-1 i stillingen fra et tidligere gang, vi har spillet. Nu skal vi lige se, hvem der tager den her gang. Klokken den er blevet 23:40. Og Claudia og Bobber er lige taget hjem. Jeg er søst. Fuldstændig basket lige nu, så jeg skal bare fjerne den her makeup og børste mine tænder og så ind og ligge i sengen. Og det endte selvfølgelig med, at Claudia og jeg, vi vandt seriøst lige på et hængende hår. Simon og Bobber var meget tæt på at vinde, og så tog vi den simpelthen lige indenom. Så det var overraskende for alle parter, tror jeg. Men nu vil vi simpelthen skynde os ind i seng. Vi havde egentlig tænkt, at vi skulle sådan tidligt op i morgen og ud og få lidt ud af søndagen. Men nu må vi se, hvornår vi vågner, og hvornår Alma vågner selvfølgelig. Det er sådan lidt det hele afhænger af. Men det er i hvert fald langt over min sengetid. Så nu vil jeg altså hoppe ind og få sovet.